Her var show Aqualocus, og jeg vil vise jer rundt inde på sættet, hvordan det ser ud her i Portugal. Heroppe fra, der kan man se ud over parken, som ligger hernede. Det er en meget lille park i forhold til den i Italien. Og pariserhjulet, som de har her, den er også en del mindre. Som I kan høre på lyden, så er der en del blæst heroppe. Og det er simpelthen fordi, at det er så åbent, som det er. Når vi går herover, så kan I se hovedtribunen. Og her foran, der ligger fast tracken. Fast tracken, det er en 16 meter lang trampolinbane, som er en tyk måtte i hver ende. Så har vi poolen, som ligger der. Så har vi vipperne. De er i 4,5 meters højde, cirka 5, sådan cirka. Og så har vi første platform, som vi kalder 10 meter. Anden hedder 15 meter, og den sidste hedder 25 meter. Vores såkaldte 10 meter, den er nok cirka de 7. Og den næste ligger omkring de 12. Og så den sidste, den er ligesom Italien på de 20 meter. Hovedtribunen herovre, der kan der sidde cirka 1100 tilskuere. Og på den lille tribune, som er her, der kan der sidde cirka 400. Så alt i alt, så er der 1500, hvis der er fyldt helt op. Og den her hovedtribunen, jamen, vi har lige nu 2 shows. Og der er den stort set fyldt op hver gang. Så det er mange flere publikummer, man laver show for her, end man gjorde i Italien. Vipperne, de er faktisk rigtig dårlige. De er ikke så gode. Men fordi at vi er i 4,5 meters højde, jamen, så har man stadigvæk mulighed for at lave de vilde spring. Og har rigtig god tid i de spring, som jeg lavede i showet i Italien, når jeg laver dem herfra. Så her der laver jeg vildere spring fra vipperne af. Og powertracken, den er en okay. Man kan godt lave lidt ting på den, men jeg skal lige træne mine ben op, fordi at have sprunget på vipper i 3,5 måneder, det har gjort, at jeg ikke er så stærk i mine ben. Så til at starte med, så er jeg på vipperne i showet. I kan se på fladet deroppe, at det blæser rimelig kraftigt. Og det gør det stort set hver dag hernede. Fordi at det ligger så åbent, som det gør. Og så er det altså ikke for sjov at lave highdive. Jeg tvivler stærkt på, at jeg kommer derop. Og poolen, den er en lille smule bredere i forhold til Italien. Der er 2 meter mere i diameter, så den er 10 meter her. Men så er der 1 meter mindre, så den er kun 3 meter dyb. Så der er lidt forskel.